Så skal vi hjem af. Ja, vi gider ikke overarbejde. Nej, for helvede. Altså her i firmaet, der får vi sgu ikke noget for overarbejde. Så nej, for salen. Gør vi heller ikke være her, det. Jeg er fast på ugen, så det var ingen grund til. Nå, for helvede. Ej, så er det jo helt galt, jo. Nu hurtigt er jeg færdig, nu højere er min time, du. Ja, lige præcis. Altså, jeg har bare mødt klokken 7 og hjem igen klokken 9, så er det perfekt. Ah, men det er dejligt. Ja, lige præcis. Ah, der skal jo også køres lidt penge ind, så man kan få løn, jo. Ja, lige præcis. Det bliver man sgu nødt til, specielt med unger og alt muligt. Ah, for helvede. Det er heller ikke noget ved at være derhjemme hver eneste dag sammen med alle dem. Ej, jeg kan også godt mærke det. Det er først hårdt, og man får først stress, når det er, man kommer hjem igen. Så vil man gerne på arbejde. Ja, lige præcis. Altså, man kan være chauffør og have nok så travlt, og folk ringer, og det ene og det andet og det tredje. Men det er kraftedeme med mere stressende derhjemme. Ja, det er det. Skrigende unger, og far. Hold nu kæft, man. Lige præcis. Ej, så er det godt, vi kan arbejde lidt alligevel også. Nogle dage gider vi ikke, andre dage, der vil vi rigtig gerne. Lige præcis. Ah, for fanden. Ej, det er fandme fint. Jeg skulle godt køre i dag, når jeg har fået noget en del. Jeg måske nok sige noget mere, end jeg havde regnet med. Ja, 5 læs per bil, det er sgu egentlig meget godt, synes jeg. Så der er lidt langt tidligere herfra alligevel. Ja, lige præcis. Jeg sad og kiggede på GPS'en der og tænkte, ah, bum bum, 27 minutter, det går lige. Så når vi jo kraftede med fandme næsten 7 træk hver. Men så alligevel til mig også til at tænke, jeg skal også lige huske trafik, og så skal I lige holde pause og noget. Så det er fandme fint det her. Det er fandme gået fint. Ja, ja, vi er også meget færdige. Ja, der er sgu ikke meget tilbage, når du kører afsted med det her. Det er helt sikkert.
We'll be right back.
blev den sgu tørst i den gamle, du. Må den allerede lige få lidt juice. Men jeg lige går ned og kigger, så se. Vi har fået kørt 10 træk i dag. Så det er altså gået vældigt. Over al forventning, vil jeg næsten sige. Så på to biler, så de har kørt 5 træk hver. Så det, vi har fået kørt næsten det hele. Det er sgu ikke meget, der mangler. Det er kun lige den bunke der. Og så lige fundamentet rundt. Jeg tror, der er sådan et skud på tasken. Der er måske 3 træk. Jeg skal lige have gravet en brønd op her. Og så er der en brønd derovre. Der ligger stadig lige lidt små ting her. Men alt det andet der, det er ristet igennem. Inde på midten, og det hus derover og det hus her. Så jo. Begynder sgu at ligne noget. Der er ikke meget, der er tilbage. Så det der hjørne, jeg snakker om, det rydder jeg så i morgen. Og læser i container. Og skal lige fjernes lidt der, hvor det ene træ skal blive. Og ellers så skal det der nede ryddes. Jeg tror, det store dernede, det skal også blive. Og det der græntag skal blive, så det der små ting, der er derovre, det skal vist også væk. Så jo. Ja, så er der selvfølgelig lige det jern, der skal flyttes der. Det gør jeg i morgen på et tidspunkt. Lige få trukket containeren herhen og fjernet det der. Så jeg også lige kan fjerne jernpladerne, fordi der er jo, som I så i den første video, så ligger der også en masse brokker her, fordi der har været et skur eller et eller andet her, tror jeg. Så det skal vi jo også have med. Det er her under pladerne, så det skal også lige fjernes. Så jo, det hjælper lidt på.